Hej, jeg hedder Laura Bak. Hvis du er menneskehandel, er den tredje største og hurtigst voksende organiseret kriminalitet i verden? Det vidste jeg ikke. Vidste du i hvor stort et omfang det foregår herhjemme? I lejligheden overfor, nede på gaden lige rundt om hjørnet, måske i din egen baggård? Det vidste jeg heller ikke. Den 12. november i år blev der afholdt et kæmpe event, der hedder Not For Sale. Det går ud på at oplyse det danske folk om, i hvor stort et problem det her rent faktisk er. Hvis du har lyst til at være med til at gøre en forskel, så støt op, kom og vær med. Eller gå ind på peopleforpeople.dk/jeg støtter, print sådan et billede ind, og så vær med til at støtte op. Lav din egen video. Håber du har lyst til at være med.